Hej til alle sammen. Jeg er blevet udfordret af Gorm til at lave Skanderborg Challenge. Og jeg er den første til at lave Skanderborg Challenge i 2026. Jeg har selvfølgelig salathovedet lige her. Og så har jeg tacosaucen. Og så har jeg 8 tortilla pandekager. Ønsk mig held og lykke. Vi starter med salaten. Jeg går efter sub 35. Okay. Er vi klar? Er vi klar? Okay, 3, 2, 1, nu! God start. Jeg gør lidt teknik. Det er måske faktisk bedst en god video. Ja, det er fedt. Ja, er det fedt? Var det godt? Forfriskende. Jeg har et problem. Jeg ved ikke, om det er grøn konfetti, eller om det er salat, der taber. Min krop begynder at ryste. Det er for meget. Ryster her. Og så stille den stikker ikke. Husk det. Jeg hader dig. Det smager virkelig dårligt, det her. Ja. Skæld, den bider ikke. Smager jord. Smager jord. Jeg tror, jeg tager min første sip vand. Man har en halv liter drik. Man har en halv liter. Skal jeg opsamle alt der? Ja, du vidste det ikke. Jeg håber ikke, der er noget grønt konfetti her. Ja, der er lige der. Okay. Kom. Tid. Tid for salaten snart. 10 minutter og 10 sekunder. Det er hurtigere end mig. Lidt hurtigere end mig, tror jeg. Hvis du tager den op på 4 minutter. Eller 3 minutter. 3 minutter. 3 minutter til at drikke den Du har der. faktisk 3 minutter, så du går. Du Øj, det stinker. Hey, vent. Andreas. Hvor? Nej. Jeg burde... Hvor ligger Titanic? Det er bare tomat. Det er bare tomat. Det er så fucking nemt at bunde. Det er rent vandt taco-tomat. Jeg kan ikke. Det kan jeg ikke, det der. Konsistensen, den er simpelthen... Du skal... Ej, det er så lidt, som skal være så stærk. Min krop er mig ikke. Jeg skiftede fra bord med min... Okay, anden slurk var ikke så slemt. Men jeg kan ikke lide det her. Det er ikke meningen. Det skal brække, hvis du har dumme. Vi spiser pandekager nu. Jeg sad men altså den du scanner på. Ved EU. Jeg tror du har noget der. Okay. Det var sværere, end jeg troede. Andreas, det er virkelig bare brød nu. Brød og lidt vand. Hvis Victor nu er Norge fra Skanderborg. Altså du er så god. Jeg forstår dig ikke. Du er det vildeste, Andreas. Okay, små bidder. Ja, du forstår det godt, Andreas. Andreas, tænk på et Minecraft-accounten, der er blevet befriet fra Microsoft Security. Tænk på... My hope will never die. Det er sådan hvor vi har spil. Det ligger en fucking bakke. 3 tilbage! Ja! Kom så, Andreas. 0 kroner challenge. Jeg har også en husleje. Ja, der er nogle ting, hvor man ikke... Andreas, skynd dig. Du må sætte en sygt god tid lige. Men det skal ikke komme derfor ud.
Hvad er han til med? Magne kaster med telefonen. M3. Ja. Jeg kan virkelig fra det kan ikke være så fedt. Det kan virkelig ikke være så fedt. Vi skal rent faktisk bare have en billig, det går det. Der må være nogle hårde. Final stretch. Hvad? Hvad gør forkert? Du tog en tår på en tår. Tid. Nej, vent. Nej. Det er vores asen, som han laver. Hvor jeg... Jeg har aldrig hørt det. Det var bare sygt. Så fast i din mund. Der knipser selvfølgelig sådan. Nå, så Kom så, Andreas. Det er det aller sidste. Nej, 27 og 12 sekunder. Han fik så 30. Første top 30. 27 minutter og 12 sekunder. Jeg nominerer Frej Kemnitz, Mark Kemnitz og Magne Holmbo Jensen. Nej,